Velkommen til ugens digt, som er Søren Ulrik Thomsens digt i samlingen her, Ukendt under den samme måne. Digtet har ikke nogen titel, men det kan være, I kender det. Regn, søvn, blå, kys, lys, seng, vand, hånd. Regn, søvn, blå, kys, lys, seng, vand, hånd. Regnhånd. Lyskys, vandlys, blåseng, søvnblå, kysregn, lyshånd, vandsøvn. Det var fredags fitness fra Horsens Bibliotek.